Halløj til YouTube, velkommen til denne video her. I dag der sidder vi inde på Minecraft.dk. Det er en hjemmeside, eller en server, jeg gerne vil prøve at spille på. Og jeg tænker bare, at jeg vil hoppe til Prison. Fordi jeg har faktisk allerede snydt det der med Prison. Hvor mange er der i en Prison? Der er en B. Er der nogle... Der er pisse mange der er vagter på i dag. Der er en vagt der. Vagt der. Her er vi mine. Jeg tror jeg godt finde på at slå. Der er nogen der. Der er vagtbotter overalt. Kun for vagterne. Jeg kan ikke se nogen celler, der er ledige. Her er ikke nogen dernede. Jeg kan ikke se nogen celler, der er ledige. Her vi tager chancen. Er det en vagt der? Ej, de skulle fandme også optaget. $350 per dag. Det prøver jeg at tjekke. Det er lidt. Der er en selv heroppe, den derovre. Men det kræver altså, at jeg kommer ind lidt mere mine. Jo, den er faktisk også til salg. En dag. Der er stadig nogle ting inde i. Den er også til salg. Og der er også ting inde i. Der er nogle masser af celler herinde, der er til salg. Jeg skal bare have for noget lignende. Der er ikke nogen, der følger efter mig, men nej. Dejligt. Hvad med derovre? Det er mine. Vi skal over i træ. Derovre. Der er en vagtbot på i dag. Det er meget fedt. Det plejer der ikke at være stor sandsynlighed, når jeg er herinde. Men ja, der er ikke så meget at sige. Men det her, det er min første Minecraft video her på kanalen. Så det jeg håber I godt kan lide den. Og jeg håber bare I vil følge med. Og se hvad det er. Måske kan det godt være, at det bliver en lille smule mørkt nu. I kan stadig se chatten. Det er meget mere lyst derude, hvis I prøver at gå ud. Sådan der. Og det var straks bedre. Der er lige på bøger der. Og haps. Det der mange der gør, de smider når jeg spørger. Det er nogle gange rigtig dumt. Sådan der. Jeg skal lige have lidt flere. Det vil jeg spare op til en celler ind. Og det ville være fedt, hvis jeg kunne få nogle celler med noget loot i. Så mangler vi lige... Jeg skal også få lidt flere bøger. Jeg smadrer også lige en bøf til ham. Men det er fint nok. Hvor har jeg nu? Har jeg 200? Hvor meget koster en økse? Okay, der er en, der gerne vil slå ham der. Okay, den er ramt der. Så han vil gerne dræbe folk.
Det synes jeg er lidt irriterende. Der er sådan men jeg vil bare droppe vagten. For satan. Det er den her. Jeg kan anbefale at komme ind og spille den og server. Skal I også komme ind og... Skal jeg også komme ind og donere lidt, hvis jeg kan få en sædline, hvor man kan donere af. Nu kan jeg lige prøve mine her, så vi får en... Eller hakke lidt bookcases, så vi kan få en stack her. En stack. Sådan der. Så skal vi lige over til Nørrebro. Sådan der. Så har vi lige de her bøger. Så har vi lige 33, så har vi en stack mere. Sådan der. Så har vi næsten råd til vores sætter. Vi kan også gå over mine lidt efter det her. De er ikke helt gratis dem her. Sådan der sort tror jeg. Jeg tror faktisk jeg har råd til en bullet. Nu skal I se. Er der nogen Nå, jeg tager chancen. Det er fordi de kan nemlig godt stå her. Nu står der en. Vi prøver lige at købe 250. Sådan. Kan vi vinde noget godt? Kan vi vinde noget godt på en bullet? Ja. Nå, pis, vi vandt ikke så meget. Vi vandt 100 kroner. Og rip. Rip. Men det tror jeg vil være godt for den første dag her inde på The Prisoner. Men jeg takker af, for vi ses. Husk at like og subscribe videoen. Hej hej.